Hej, mit navn er Fabian. Jeg er produktchef hos Stanley Black & Decker, og jeg er ansvarlig for ride-on-produkter på det europæiske marked. Noget af det bedste ved mit job er at bruge vores produkter og tale om dem. I dag vores XZ6S 127. Lad os starte med den overordnede seriebeskrivelse Ultima. Vores XZ5, 6, 7 og 8 er en del af Ultima-serien og imponerer alle med en meget brugerfokuseret specifikation og funktionssæt. Udviklingen af alle platformene var stærkt påvirket af de tre vigtigste ting, en Zero Turn skal kunne tilbyde: ydeevne, holdbarhed og komfort. Du vil vide, hvad jeg mener, når vi om lidt taler om produktets funktioner. Men tilbage til navngivningen. XZ5 og XZ6 er navnene på vores Zero Turn-serier til privat. XZ5-modellerne er udstyret med styrestænger, og XZ6-modellerne er udstyret med et rat. I modelnavnet understreger igen, at det er en ratbetjent model, hvilket gør den til det perfekte valg, hvis du leder efter en effektiv plæneklipper, men endnu ikke er fortrolig med en Zero Turn. Brugen af et rat som i en bil gør det meget mere intuitivt. 127 er klippebordets størrelse i centimeter og fører til en anbefalet arealydelse på 10.500 kvadratmeter på denne Zero Turn model. Hvis jeg tænker på designet og funktionerne på en Zero Turn plæneklipper, er et af mine første spørgsmål hvorfor har en Zero Turn klipper brug for store, klodsede plastikdele? Ja, det er der ingen grund til. Se på denne stærke rørformede stålramme, som ikke kun får plæneklipperen til at se moderne og cool ud, men som også beskytter alt det, den skal. Den anden vigtige ting i forbindelse med maskinens holdbarhed, men også maskinens ydeevne, er klippeaggregatet. Det store 127 cm klippeaggregat, som vi kalder Aeroforce Fabricated, er lavet af tykt og holdbart stål og har ekstra forstærkninger på de punkter, der kan ramme forhindringer som træstammer eller sten, hvilket du selvfølgelig skal forsøge at undgå. En god ting ved dette store dæk er, at det betjenes med fødderne, hvilket gør det mere behageligt og lettere at justere højden på dækket. Og det giver dig desuden mulighed for midlertidigt at løfte dit dæk op og overvinde noget, stadig med begge hænder på rattet, og betjene din plæneklipperen på en sikker måde. Den motormodel, vi bruger på denne plæneklipper, er en luftkølet 4-takts V-Twin FR 691, en V-motor fra Kawasaki med en maksimal effekt på 20,8 hestekræfter, hvilket gør den til den perfekte kraftfulde og holdbare applikation til vores produkt. Lad os nu tale om komforten. Ved siden af den dobbelte hydrostatiske transmission har vi en masse ekstra funktioner til at sikre en jævn kørsel. Modellen er udstyret med et komfortabelt højrykket sæde med armlæn, som nemt kan justeres. Den har en justerbar ratstamme for at sikre den bedste ergonomi. Glem ikke det fodbetjente dæk i denne sammenhæng, og selvfølgelig har vi antivibration gulvmåtter, som hjælper med at absorbere motor- og dækvibrationer. Et af de vigtigste berøringspunkter ved maskinen. Jeg vil ikke kede dig med åbenlyse ting som de store dæk, de 15 højdejusteringspositioner, den elektroniske dækaktivering eller LED-forlygterne, og vil i stedet gå direkte til en af de sejeste funktioner i vores Zero Turns, den patenterede Synchro Steer Technology. Den fungerer grundlæggende som et synkroniseret drev- og styresystem, som uafhængigt styrer baghjulene, og en mekanisk løsning, som også styrer forhjulene. Endelig er det en løsning, der gør det muligt at lave en Zero Turn med en rettenhed, og derudover giver den en utrolig kontrol over din plæneklipper på bakker og skråninger. Nu vil jeg vise dig, hvordan du starter plæneklipperen. Bortset fra at løsne parkeringsbremsen, skal du blot sørge for, at du sidder godt, og at dækhøjden er justeret, og derefter kan du dreje nøglen rundt og starte den. Activate your mowing deck. Release the parking brake. And let's go. Selvfølgelig skal du altid kontrollere, at der ikke er nogen eller noget på klipområdet for at beskytte dig selv og andre. Den gode sideeffekt ved en Zero Turn plæneklipper er, at det bliver en sjov affære, og du vil sandsynligvis meget hurtigt få en masse frivillige til at støtte dig. Jeg elsker vores fantastiske produkter. Besøg din lokale forhandler, som du kan finde på vores hjemmeside kubcadet.eu. Prøv den, og du vil vide, hvad jeg mener.